4 tykke bærter, og her er starten klar til at gå. Starten er gået til dagens første løb, torsløb. Dårlig start for nummer 1, debuterende Seattle Sun, som satte længder til fra start. Til føring er gået nummer 2, Red Hunting Hawk, fuldt på anden plads af nummer 5, Sweet Sweeper. Udvendigt trækker lidt tættere frem 3, Rigel Torkdal. Nummer 1, Seattle Sun, får vel også kontakt her rundt svinget, eller gør den? Det er foran i feltet favoritten Red Hunting Hawk, som styrer løbet. Der er ikke vanvittig pace på i øjeblikket her forbi parkeringspladsen ved Dyrehavsbakken. Oliver Wilson i sadlen hos den falconertjenesten IVS ejede, og Bettina Andersen trænede Red Hunting Hawk. Så går den frem, Rigel Torkdal under Sjarves, og spørger lidt her ved indgangen til ligebane. Så bliver tempoet skruet i vejret. Seattle Sun blev sat af. Indvendig Sweet Sweeper forsøger at hænge på, men det går hjem mod stregen for nummer 2, Red Hunting Hawk. Red Hunting Hawk har i første omgang afvist i yderbanen. Nummer 3, Rigel Torkdal indvendigt prøver Sweet Sweeper, men Red Hunting Hawk, den er klart førende her med en 300 meter hjem til stregen. Endda rigtig klart, det bliver mere og mere, den vinder løbet med Red Hunting Hawk, og den er altså klar til at vinde som stor favorit i første løb. Red Hunting Hawk, den var to år tæt slået sidst. I dag vinder den ganske klart, gør det for 3, Rigel Torkdal, 3. plads 5, Sweet Sweeper, derefter.